Det også handler lidt om de forventninger, som vi godt kunne tænke os at have til at indføre sådan et system her. Lidt om beredskabet kort. Vi dækker Randers, Favrskov, Norddjurs og Syddjurs Kommune. Cirka 225.000 borgere og har 1.600 udrykninger årligt. Vi har en direktør, som er undertegnet, og jeg har fornøjelsen sammen med 5 koordinatorer og 382 meget dygtige medarbejdere i form af enten fuldtids- og deltids ansatte brandmænd og frivillige juniorbrandkorps også. 105 tøn af vores folk er ansat i Falck, som også driver vores 5 Falck brandstationer, og så driver beredskabet selv i kommunalregi 10 af stationerne. Vi er et deltids- og landbrandvæsen, kan man vel godt sige, uden at fornærme ret mange, heller i Randers. Vi har en enkelt station, der kører med et 1-minuts beredskab, der består af en holdleder af 3 mand, og resten af besætningen på de her 14 andre stationer er deltidsbaseret. Når man træder ind som ny direktør, så får man 5 opgaver. De kan forkortes. Det er sådan, at man skal fusionere, man skal effektivisere og harmonisere, så skal man spare, engagere dem, der blev tilbage, og så skal man normalisere indtil nogen finder på, at man skal spare igen. Og det er et givet bundet opgave, og vanvittigt inspirerende at få lov til at se, om man kan skabe en positiv stemning i. Vi går på sådan et treægget sværd. Vi skal håndtere nogle politiske krav om besparelser, samtidig med, at vi skal levere et ordentligt robust beredskab, og så skal vi også sørge for, at det er rart at være brandmand. I det her limbo, hvor man jo egentlig bliver rykket i fra alle sider, der gælder alle knep for at finde besparelser, som gør mindst ondt. Og det er ikke nogen hemmelighed, at hjemme hos os, der skulle vi finde 15%. De 3 millioner, som var en fase 1, bestod i blandt andet at gå fra en direktør, han har sagt fra 3 beredskabschefer til 1 direktør, handler om også at få tilpasset antallet af fuldtids- og deltidsansatte. Det handler i høj grad om at få afpasset, tilpasset indsatsledervagten, sådan at vi har indsatsledere til indsatsleder krævende opgaver, og ikke på alle opgaver. Det handler om at få tilpasset vores bemanding på de enkelte udrykninger, og det handler selvfølgelig om at få flyttet grej rundt, der hvor det giver mening, og hvor der er brug for det. De sidste 4 millioner, vi skulle finde, er i alt 7. Dem kunne vi ikke finde på andre måder, end ved at lukke vores 1-minuts beredskab i Randers, og ved at lukke brandstationen. Og de blev fejret af bordet her den 2. maj. Det var man politisk ikke indstillet på at gøre. Så det, der er tilbage, det er egentlig en opgave, der hedder, at vi skal finde 3 millioner kroner i den eksisterende drift, og det kan godt lade sig gøre. Et af hjælpemidlerne er blandt andet at komme i kontrol med, hvor mange ressourcer vi bruger på den enkelte udrykning. I efteråret 15, der lavede vi, synes jeg, afsindige mængder analyser. Og de der sene nattetimer, hvor man så forsøger at få Excel-arket til at møde virkeligheden, der fandt vi jo så ud af, at vi har et overforbrug af mandetimer på ca. 700.000. Vi bruger 4.000 flere brandmandstimer, end der er brug for, i forhold til den dimensionering, som er vedtaget. Og hvordan pokker man så finder ud af at få afpasset fremmødet i forhold til opgaven? Det er der usandsynligt mange følelser i. Og de bliver ved med at være der, indtil man får lejlighed til at vise medarbejderne, at der faktisk er noget systemunderstøttelse, som gør, at man får lov til at være brandmand og også får lov til at blive brugt, men man bliver ikke til grin hjemme hos sin familie eller arbejdsgiver ved at blive lejlighed med ting og sager, hvor der ikke er brug for det. Vi har gjort det nu, at vi har kastet os ud i implementering af intelligente pager, sådan at man med tilbagesvar kan indikere, at man har tænkt sig at møde til brand eller ej, og sådan at vi kan få tilkaldt i bestemte tempi ekstra ressourcer. Vi savnede rigtig meget en business case på det her. Det er altså virkelig interessant, når man i sparetider skal forsøge noget, som er noget nyt, så er det mega lækkert at vide, at det man gør, det også har effekt. Og det manglede vi utrolig meget. Så vi blev enige om, at det vi troede, vi kunne spare, nemlig de 700.000 ved at bringe os i kontrol, men halvdelen af det vil vi prøve at investere i en implementering af de her intelligente pager. Det betyder, at vi nu har dem på 7 ud af vores 15 stationer. Et godt råd, eller en dyrkøbt erfaring, det er, at det er svært at effektmåle, hvis ikke man kender udgangspunktet. Så vi var rimelig skarpe på, at vi vidste, at vi skal gå efter 700.000. Vi er også indstillet på, at det finder vi.
Det gør vi bare formentlig ikke i år 1, fordi der selvfølgelig er en indkøring og rigtig meget tilvænning. Men det er helt kritisk at have styr på udgangspunktet. Vores beredskab er betjent af 2 vagtcentraler. Randers-Favrskov Kommune er betjent af Falks vagtcentral i Skejby, og vores Norddjurs og Syddjurs kommuner er betjent af vagtcentralen, som vi driver sammen med Reko, baseret på Djursland. Og det vi valgte at gøre, det var at rulle det her intelligente tilkald ud over de stationer, hvor vi kører vagtcentralen på IHM's platform. Sådan helt lavpraktisk, så består det i, at man tilkalder vagtgrupperne i takt med, at man kan se, at der ikke er frembud nok. Så et ressourcebehov er defineret på forhånd ud fra peaket. Jeg tror, vi har 92 peak. De er grupperet, og når man rammer en bestemt kode, så bliver der udløst et mandskabsbehov. Og ud fra mandskabsbehovet, så bliver der så aktiveret et antal grupper. Vi har delt det lidt afhængigt af, hvordan setup er på de enkelte stationer. Et eksempel kan være, at man selvfølgelig tilkalder første vagtgruppe. Efterfølgende, hvis ikke der møder nok, så tilkalder man næste vagtgruppe, og ellers overgår til en manuel disponering. Men det er egentlig sat op til at køre fuldstændig automatisk. En gave er også, at når vi begynder at sammensætte udrykninger fra forskellige stationer, jamen så er det også lagt ind og køre helt automatisk. Hvis det her skal have effekt, så er man nødt til at gå ind og så kritisk analysere hver eneste led i alarmeringsfasen for at finde besparelse. Fordi det at indføre det intelligente tilkald, hvor medlemmerne skal til at svare tilbage, jamen det vil jo naturligt forsinke, det kan alle regne ud, det må på en eller anden måde forsinke en lille smule i alarmeringsprocessen. Det vi fandt ud af, det var, at vi i gamle dage før implementeringen her egentlig brugte 26 sekunder på at få et alarmsignal rundt til brandmændenes biber. Med det nye setup, der er vi nede på 4 sekunder. Så ja, det tager måske lidt længere tid at få svaret og få computeren til at fange, hvem har egentlig tænkt sig at møde, men omvendt så er der også bare utrolig meget ved at få revurderet hele vagtcentralt setup. Det der, det er et billede af, hvordan det ser ud på vagtcentralens skærm. Der vil man kunne se, at nogle af brandmændene har sat biberen på slukket. Og det, der er helt fuldstændig fantastisk og genialt, det er, at vagtcentralen nu kan se, hvor mange der ville have været i stand til at modtage alarm. Det er skønt at drive 1 minuts brandvæsen, der ved man, at de kommer altid, fordi de er ude og gøre gymnastik, og jeg ligger på hylden og er klar til udrykning. Sådan er det jo ikke i deltidsværken, vel? Så vores store udfordring, det er selvfølgelig, at det kan godt være, at vi har en gruppe, som vi regner med kan møde, men hvis de lige er kørt ud for dækningsområdet, jamen vil de så rent faktisk være presset. En kæmpe gevinst for os har været at se, at i kraft af, at vagtcentralen kan vurdere, hvor mange kunne modtage alarmen, så kan vi faktisk fremrykke vores assistancetilkald, altså det tidspunkt, hvor vi beder om hjælp fra andre stationer. Vi har konkret prøvet det af og fundet ud af, at hvor man jo i gamle dage, altså før implementeringen, får holdlederen til at møde ind og opdage, at der kommer ikke mennesker nok, jamen så kan vi nu allerede se, at vi har faktisk ikke kunne distribuere alarmsignaler til mænd nok, og derfor kalde assistancen 4 minutter tidligere. Det er meget, meget værdifuldt. Endnu en gang, så er der en kæmpe forudsætning, der skal være på plads, nemlig at brandfolk har lyst til at bruge knap. Hvis man ikke får betjent sin knap rigtigt, og dermed fortæller, at man er i området, ja, så har det her overhovedet ingen værdi. Så der ligger et enormt opdragelsesarbejde for hele organisationen i at forstå, at det her, det er nøglen til at finde besparelser. Det er jo ikke nogen besparelser, der er nogle af brandfolkene, der er særlig glade for. Men alternativet er meget, meget værre. Fordi hvis ikke man får fundet 700.000 i vores beredskab, så finder jeg 700.000 andre steder. Og så betyder det nedskalering af stationen. Så betyder det, at der er noget, der må lukke. Og det er der ikke ret mange, der har lyst til. Så vi har egentlig forsøgt at italesætte det her, som at det er mandskabets bidrag til at få besparelserne på plads. Tidligere kunne en skærm i garagen se sådan her ud. Der kommer et alarmopkald ind. Der er en eller anden adresse, man kan se på et kort, og der er et ur, der står og tikker. Man kan også få en fornemmelse af, hvad det er, man kører til. Det vi kan se nu, det er meget præcist, hvad skal der møde på den enkelte udrykning. Vi kan se, hvor mange har tænkt sig at give fremmøde. En ufattelig dejlig ting er, at vi nu om meget kort tid på vores skærm også kan se, at der blandt dem, der giver fremmøde, er vi sikre på, at der er en holdleder. Og blandt dem, der giver fremmøde, er vi sikre på, at der også er en chauffør til alle køretøjer. Kæmpe, kæmpe løft. Så vi får som holdleder, får man adgang til en information om, er vi nok, har vi de rigtige folk på vej, og allerede her kan der så komme gang i dialog med vores vagtcentral, hvis vi skal have tilkald.
noget yderligere. Og som sagt, hvis noget lyser rød, jamen så aktiverer systemet selv den næste gruppe, eller overgår til en manuel disponering fra vagtcentralen for at skaffe de sidste ressourcer. Når man i sparetider, hvis vi skal snakke erfaringer, når man sådan i sparetider skal bruge 300-400.000, jeg ved godt, det er jo peanuts i mange økonomi, det er det eddermame ikke i vores. Vi skulle ud af 44 millioner finde 7, det blev så til 3, men bare 300-400.000 som en investering, når alle håber på, at man kommer hjem med penge, det kræver en lille smule overtagelsesevne. Så vi vil meget, meget gerne have haft den der business case, der bare viste, at det her det der penge i, det var det helt rigtigt, og det er mega klogt. Den havde vi ikke, men jeg tror, at vi så småt er på vej til måske selv at kunne være et business case. Og den vil vi selvfølgelig gerne stille til rådighed, for vi kan godt se, at det her det faktisk har effekt. Hvis ikke man kan få effekt dokumenteret på forhånd, og inden man køber, så kan man jo lave damage control. Det vil jeg sige, det er et godt råd. Vi har haft et forbilledligt samarbejde, synes jeg, med vores leverandører her, men jeg er dybt taknemmelig for, at vi fik låst prisen på forhånd. Det ved jeg så, at leverandøren ikke er. Men det var fandme godt for os, fordi det koster altså noget A- og B-gymnastik i implementeringen. Og det må man bare erkende, at vi har ikke kunne finde et beredskab i Danmark endnu, der har indført intelligente page over det hele, og dermed var skråsikker på, at det duede. Så godt råd, få låst prisen på udvikling, og udvikling er jo over, men på implementering ikke mindst. Så er det godt at få udgangspunktet kendt, altså finde ud af, hvad går man efter af besparelse, fordi det bliver implementeret det her ikke for sjov, men for at spare penge. Og så gør vi det nu, at vi holder rigtig skarpt øje med den løbende effekt ude på stationen. Det gør vi på den måde, at vi kvartalsvis ser på, hvor mange timer, hvor mange mænd er mødt på opgaven, og hvor mange burde være mødt i forhold til dimensionering. Og jo tættere de to tal ligger på hinanden, jo flere penge sparer vi. Så simpelt. Det er bare sådan, at den der gule knap på biberen, der nu skal betjenes, i stedet for at den hyler, så løber man bare afsted. Lysten til at trykke, den skal være der, og den er svær, fordi når man nu bruger det her rigtigt, så er det jo ikke alle på holdet, der får lov at komme med, så kommer der kun dem med, der skal bruges. Så der er et meget, meget stort implementeringsansvar hos den enkelte leder, for at det her kommer til at lykkes. Jeg har bare heller ikke fundet, som jeg plejer at sige, det der tømmerfirma, der sender en leder 7 svæt ud for at skifte en havedør. Og det er jo sådan set det, der er rimelig logisk, ikke? Mit yndlingsscenarie, det er siddende en dag på brandstationen i Grenaa, mindre forurening kendt stof, og 9 mand banker døren ind for at komme ud og gøre noget. Det var så lidt benzin, der var ud fra en knaller. Men et andet yndlingseksempel, det er jo, at vi har en station, hvor man kører med et allekald døgnet rundt. På den station der er der en redningsvogn, eller det var der. Den redningsvogn har 2 sæder, og der møder Bibes 18 mand til 2 stole. De sidder altså tæt ind i det der førerhusbeskyttelse. Meget vigtig erkendelse i starten, at ja, vi indfører Biber som en del af et spareprojekt. Det skal overhovedet ikke skjules, det er helt out in the open. Og der er ikke nogen tvivl om, at det ikke er sjovt i starten, men jeg vil bare sige, at jeg er mega stolt af de stationer, der har fået det, fordi jeg har virkelig taget det til sig. Og man kan mærke, når man taler med dem, at tilvænning er krævet, ja, men det bliver bedre og bedre. Så har vi indført sådan en 3-klapper dask-system. Det fungerer helt lavpraktisk sådan, at når bilen, sprøjten, kører hjem fra kaldet, så kalder vagtcentralen lige op, og så læser den lige op fra loggen, hvor vagtcentralen kan se, hvem har trykket rigtigt. Og så kan man se, at Per, Paul og Jens, de får alle sammen ros, det er klappende. Knud, han sidder der også, og han har ikke trykket kommer, så han får så dasket. Det giver sådan en rigtig fin afregning internt på stationen, og er ganske motiverende overbevist om os. Vi har ikke indført kagebod endnu, men det vil jeg ikke afvise. Vi havde nogle store møder i 15, hvor vi brugte meget tid på at få input fra vores medarbejdere til, hvordan vi kunne finde de her besparelser. Og nogen spurgte os, hvordan kan man som enkelt brandmand få lov at bidrage. Det kan man meget simpelt ved at bruge Biber. Og det er rigtigt nok, at når man indfører Biber med tilbagesvar eller intelligente pager, at så er der en motivationsudfordring. Fordi alle vil gerne bruges, og alle vil gerne til brand. Det vi har gjort, det er, at vi har tilpasset vagtholdet. Så et vagthold, der i gamle dage var 1+7 eller 1+6, de er nu alle sammen 1+5. Og dermed er der også fuldstændig rigtigt taget afsked med nogle
medarbejdere. Men det betyder så også, at de 1+5, der er der, det må vi så give mulighed for at komme med på alle kaldene. Vi kunne sagtens have gået helt skarpt til os og sagt, at I skal kun køre 1+3 på de små ting. Nu lader vi så hele stationen få lov at komme afsted. Og det betyder jo, at der på rigtig mange opgaver også er arbejde til alle 1+5. Som jeg nævnte før, eksemplet med redningsvognen. Vi sendte tidligere rigtig mange mennesker ind til at bemande få køretøjer, eller få pladser i køretøjer. Og har selvfølgelig også lavet nogle løsninger, hvor det ikke er alle, der får 2 timer, men så får man kun 1 time, og det er sådan nogle lokale aftaler, der var lavet rundt omkring. Dybest set så handler det om, at når man nu giver afkald på sin familie og på sit job, som man er ansat til på fuldtid, så gør man det også, fordi der er brug for en. Så gør man det af en grund. Man gør det ikke kun, fordi at det er fedt at gå til brand. Så belastning på arbejdsgiver og familie, den er selvfølgelig mindre. Motivationen, yes, vi måtte tage afsked med nogen. Det her var vi kommet til under alle omstændigheder. Dem, der er tilbage, dem er der så til gengæld arbejde til. Og vi forventer at have vores investering hjemme på 1 år. Spørgsmål? Når ikke de 700.000? Det gør vi. Men vi når dem ikke på de første år. Vi rammer besparelsen, men vi når en investering hjem. Ja. Andre spørgsmål? Det er ikke tilfældet. I får penge for at være med. Det er godt. Hvis man skal give et enkelt godt råd til ledelsen, så er det at være uendelig ærlig om, at ja, det her er et spareprojekt. Der er ikke nogen grund til at skjule det. Man får intelligent tilkald for at spare ressourcer. Lad være med at stikke folk blå i øjnene. Det handler bare om at få det her værktøj til at lykkes. For alternativet det er nemlig, at man kommer og finder pengene andre steder. Og det vi har haft rigtig meget held med, har egentlig været at lave et sæt spilleregler fra starten af. Hvis biberen hyler, så må man møde. Hvis man må møde, så må man køre med. Og når den hyler, så får man også penge, hvis man ellers har kørt med. Det er sådan en meget simple ting, at det er sådan, det er. Det er jo ikke sådan, at man bliver bibet ind, og så får man ikke løn, fordi man nu ikke lige får en plads på køretøjet. Selvfølgelig gør man ikke det. Det var nogen rigtig bange for. Nogen var bange for, at man vil blive overvåget, når man nu fik en biber i bæltet. Kan så overvåge, hvor jeg er henne? Det kan jo ikke. Man bestemmer jo selv, om man vil fortælle, at man kommer eller ej. Men det er klart, at hvis man gang på gang møder, giver fremmøde, uden at biberen den er aktiveret, så har man selvfølgelig en krammer til gode indbesøg. Så får man snak. Ja. Tak for, at I kom. Så tal stærkt. Det er dejligt. Hvis ikke der er andre spørgsmål, så holder vi her. Det er godt.